training is such a bore. Pepsi Max, full cola taste, no sugar. Andre's really on fire. Whoa. Gotta hand it to those new coaches. Bravo! Brilliant! Smashing! Good shot! Out. Discover the secret of Atlantis, new from Axe. I dag er det blevet nemmere at rejse rundt i verden, og informationsteknologien er blevet del af vores hverdag. På den måde er landsbyens fællesskab blevet erstattet af et nyt fællesskab, hvor dem, man omgås, ikke længere nødvendigvis er dem, der bor tættest på. Man kan sige, at vi i stedet lever i en global landsby. Et fællesskab, der kan være spredt ud over hele landet eller hele kloden. Monitor. Onsdag 22.20 her på TV2. Skal jeg have lukket eller åbne øjne? Du skal selvfølgelig have lukket. Nå nej, åbne. De har åbne øjne. Åbne øjne, det har de altid. I din film, Pernille, på onsdag, der handler det om død på 1000 måder. Og Lars er allerede gået i gang med at researche sådan lidt i stivhed og dårlig udånding. Fordi måske så kigger vi på, hvordan de rigtig gode skuespillere, de gør, når de spiller døde. Det siges nemlig, at de selv dør lidt hver gang, ligesom studieværter.